Goddag og velkommen til Wine Factory. I dag skal vi snakke portvin, og det elsker vi at snakke om. Og specielt når vi har Anders med til at ruste os endnu bedre til at forklare lidt og fortælle lidt om portvin. Anders har sin egen portvins hjemmeside, portvinsoplevelser.dk, yes. Hvor man kan læse vidt og bredt om de forskellige portvinsoplevelser. Han har rejst meget dernede og har besøgt utrolig mange producenter og har, kan man sige, næsen godt nede i portvinsproduktionen. Ja. Sidste gang, der kørte vi et par afsnit faktisk om tårlig portvin, og man kunne blive meget klog på tårlig portvin og portvin generelt, tror jeg godt, vi kan sige i det afsnit. I dag skal vi have fokus på vintage, og kan man sige, hele den del af portvinsproduktionen, der hedder Ruby Port. Mm-hmm. Ja. I dag, hvor vi igen i sidste afsnit snakkede om en af de mest kendte producenter overhovedet, Taylors, en af de mest prominente producenter, så skal vi snakke om en af de lidt mindre kendte, lidt mindre producenter, som dog er til at få fat i derude i de forskellige supermarkeder. Jeg mener nemlig, det er dansk supermarked, altså Føtex, Bilka osv., der har Quinta do Socrado her i deres vintage 1997, så man får faktisk en vintage vin med lidt alder på, og jeg mener, det var blot 120 kroner, det er godt, at det var på tilbud, men det var sådan i den stil. Så også en billig vintage vin, fordi normalt er vintage vin jo de her sådan flagskib, nogle af de dyre ting. Ja. Sådan helt generelt er vintage, både det her med noget med, at det er det billigste at lave, men det er det dyreste at sælge og alle de her ting. Kan du ikke prøve at komme lidt ind på det? Jamen altså, vintage portvin, det er jo, at de ligger 2 år på store fade. Og store fade, det er jo ikke sådan en pipe, som vi snakker om tidligere på 550 liter, eller en barrik. Store fade, de ligger jo fra 10.000 liter og op efter. Og det største fade, som faktisk findes nede i Villanova di Gaia, det er 133.000 liter, som stadigvæk bliver brugt den dag i dag, egetræ. Og ikke nogen tønder, man skifter ud hvert år. Nej, det er ikke. Det er nogen, der bliver repareret på en gang imellem, ja. Ellers er det de tamme tønder, der står år for år for år. Ja, det er det. Og giver jo ikke særlig meget fadpåvirkning. Nej, det skal de ikke. Ligesom, altså i forhold til almindelig rødvin, der skal du have noget af smagen fra egetræet ud i vinen. Det skal du ikke med portvin. Så det er egentlig sådan mest en skånsom form at opbevare, fordi der sker selvfølgelig noget iltpåvirkning alligevel, ja, osv. Ja. I de der 2 år, inden man så hælder den på flasken. Mm. Og det er jo så også det, der kendetegner vintage, det er jo flaskelærede ting. Ja. Så når det ligesom kommer på flasken, så er det udviklingen, der foregår på flasken. Ja. Hvorfor det jo også vil være vintage ting, man typisk vil gemme, og man vil måske investere i og sælge videre og sådan ting. Mm. Fordi i modsætning til, hvad hedder det, Colhaterne og til Tornierne, som jo ikke vil udvikle sig på flasken, men ligesom er færdigudviklet i det, de kommer på flasken. Ja, ja. Præcis. Jamen, Sagrado, kender du producenten? Nej, jeg har ikke smagt så meget fra Sagrado, for jeg kender godt vingården af navn og har læst lidt om den, men har ikke stiftet store bekendtskab med den. Nej. Det har jeg. 97 som årgang, glimrende. Super år. Stadig måske under 94, som jo er stjerneår. Ja, ja. Lige under 94, som, ja. Men super, super godt år stadig. Ja. Det er sådan, det, som du kan se på farven allerede på den her, den er godt moden allerede. Og det tyder på, at det ikke er en vin, selvom den er fra et super godt år 97, at du skal gemme den i 50 år. Præcis. I forhold til de store huse, Taylors, Grahams, Vesuvio, alle de der. Som hvor du kan lave nogle udødelige vine nogle gange, ikke? Ja. Altså, ja. Farven på den her antyder, at den er altså begyndt, og den har toppet, eller i hvert fald... Ja, altså både fordi den er begyndt at bryde en lille smule, hvad skal man sige, sådan teglsindsfarvet i yderkanten af altså vinen, og så også det, at man kan se, at den har smidt noget, en hel del bundfald allerede, den er blevet lidt krumset i udseendet, yes. Og der vil selvfølgelig ikke en hel del bundfald i bunden af flasken, men det kan man så altså også se her i selve vinen. Ja. Der var rigtig mange, som, når man snakker portvin, som mener, at du ikke må drikke en portvin før den er minimum 10-15 år gammel. Mm. Hvis du drikker den før, så er det bare... Nu snakker vi vintage. Nu snakker vi kun vintage portvin, ja. Jeg var den holdning, at hvis du har en vintage port, som kun er 4 år gammel, jamen hvis du kan lide den, så skal du drikke den. Der er jo selvfølgelig forskellige oplevelser med en helt frisk, ung vintage portvin kontra en portvin, en vintage, som har... Der var nogen, der var inde på det der med at tage en helt ung vintage portvin til noget, altså til mad, til peberbøf og sådan noget. Ja, det er rigtig lækkert. Ja. Og det synes jeg også bare er fedt, og det synes jeg også, man skal gøre, og jeg synes, man skal bruge portvin på forskellige måder. Ja. Ikke? Og det er jo så en af dem der. Duften er ikke eksplosiv, den er ikke stor, men jeg kan godt lide den her sådan begyndende, modne vintage duft. Mm. Det er ligesom sådan,
blommer i Madeira ret lidt. Altså, der har den der sådan lidt modne kirsebær, modne blommer i stilen. Men ret afdæmpet, faktisk. Og den ville helt klart åbne sig, hvis den fik lov til at få en time eller to på en garaffel. Som udgangspunkt, så skal alt portvin, det skal jo dekanteres og have noget luft. Nogen i kortere tid, og nogen i længere tid. Og det er meget afhængigt af, hvad det er for en producent, hvad det er for en årgang, hvad det er for en type portvin. Det er meget afgørende for, hvor lang tid den skal dekanteres. Helt sikkert. Og der vil jeg også sige, altså hver for min vintage ting altid dekanterer det også, fordi så kan du slippe af med noget bundfaladere der, ja, med dekanteringen, hvis det er. Lad os prøve at smage på det. Og har jo den der lækre balance, som vellavet vintage har, hvor den starter med den der lækre, søde frugt, og så slutter den alligevel af med noget alkohol og lidt tørstof, der ligesom skaber en eller anden form for balance i den stadigvæk. Dog kunne jeg godt savne en lille smule noget tyngde, noget krydder. Du synes, den er blevet for let, fordi jeg synes også, den er relativt let i det faktisk. Jeg tror ikke, det er så meget overgang, fordi jeg tror, det er... Det er huset. Ja, stilen. Det er ikke en af de der store vintage producenter. Og det er også derfor, at den allerede nu er begyndt at blive så moden, som den er. Jeg vil sige, hvis man har nogle flasker, den her, så drik den nu og hen over de næste 2 til 3 år. Helt klart. Altså, det er ligesom nu, den piker, og det er nu, den smager virkelig, virkelig godt. Men ja, det er ikke sådan en maratonløber af en flaske. Og det er ikke, fordi den smager dårligt overhovedet, men den måde, som jeg kan lide vintage-port på, det er, at der skal være noget tyngde, og der skal være noget krydderi, og der skal være noget, som der virkelig en eftersmag, der hænger virkelig lang tid. Men der kan man sige, også godt eksempel på måske prisniveau, hvorfor den ligger der, som det ligger. Det er billigere i... Men for forbrugeren er det et fint køb til omkring 120 kroner. Man får en stor portvinsoplevelse. Man får lov til at smage noget af det lidt bedre, i stedet for at du kun giver 50 kroner for en flaske kedelig ruby nede i et supermarked, fordi at der er oplevelsen altså også derefter. Og hvis man skal komme med en eller anden generel opfordring, så er det jo også noget af det, du så er inde på, det er med, i stedet for den der 50'er for et ligegyldigt produkt, kan jeg egentlig godt sige, så giv de der 100, 110, 120, 100, måske op til 150 kroner for enten en rigtig god LBV, eller noget andet vintage som det her. Ja, helt klart. Det synes jeg er opfordringen, der skal gives videre her. Ja. Skal vi sige det? Det gør vi. Super, jamen endnu en gang tak, Anders, fordi du får lov til at smage lidt portvin sammen med dig. Det var så lidt. Skål.